Hey, you two. I do my own thing, yeah, I do. Nobody stops me. It's my own thing. I have a condo. Cultural vibe, be directed at a blow. Jeg gider overhovedet ikke engang radio. Sådan. Vi skal lige starte. Ui, noget tid. Og så kan jeg fortælle jer, det er GTA San Andreas, som vi lige skal spille lidt. Det kunne jeg ikke lige finde ud af det der. Men jeg vil prøve noget GTA. Og der er intet snyd i det. Jeg vil klare så mange missioner som muligt. Jeg vil se, hvor mange jeg kan klare. Det kunne egentlig være sjovt at se, hvor lang tid det tager mig at klare spillet. Så mit hovedmål, det er at klare de fleste missioner. Men jeg kan fortælle jer, at jeg har GTA på min Mac også. Der har jeg så også betalt, så jeg har faktisk betalt to gange. Lidt dumt, ikke? Så okay, mis. Jeg har fået det af min storesøster til computeren dengang. Men nu skal vi jo klare den helt første mission. Den der kan ingen af os bare lide. Og se hvad de fik. Og så kører de mig bare ned. Det er dem der er altid de mest irriterende. Man kan så sige at på Mac'en, der bruger jeg så masser af snydekoder. Og det er så det, jeg ikke vil bruge her. Og jeg har også uploadet den første episode af, hvad var det nu det hed? Det hed Aliensworm. Så jeg kommer rigtig i gang med nogle nye spil her for tingene. Det er så sjovt det der. Keep up, motherfucker. You're just a liability, CJ. Shit, man. Wait, the fuck laver han? Hvorfor fik han pludselig så travlt? Straight back into the game, right now. Og jeg overvejer at gå ind på Coolshop og købe nogle spil, fordi de har virkelig billige spil derinde. Og så der er gratis fragt på alt sammen. Så det er det oplagte sted at købe spil, jeg synes jeg. Fordi jeg synes ikke lige de fleste spil er på Steam. Og så failed jeg virkelig ved at ryge hernede. Men vi kommer op nu. Det er en BMX vi har så. Jo. Så nu venter de jo derovre. Okay, det gør det så ikke. Det gjorde det der spillet før. Så kan man tage brems. Åh, Tine. Er det bare mig eller har Tine? Jeg ved ikke om I kan høre det. Der fejler. Cykel. Kom så, jeg kommer før dig. Og så cykler jeg bare direkte ind i ham.
told them niggas who's gangster. Ride a nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. Tired. Sådan. Første mission. Skal vi så allerede bare gå... Nå, vi skal lige indenfor først. Nå. Jeg skal lige have min telefon foran mig. Og så skal vi selvfølgelig også huske at gemme et par gange. Men jeg skal have det kamera der, selvfølgelig. Bring. Vi skal have en masse billeder. Men jeg kan godt vide sådan, hvordan fanden man egentlig får billederne frem så. Men det kan man vel søge på, kan man ikke der? Tap. Hello. Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away. Fishing getaway. Vi går bare videre til næste. Hey, show me how they drive. Og i morgen skulle vi så bare springe over, men jeg gider altså ikke til at høre alt det der, når jeg ikke forstår det. Så hellere lad det komme som en overraskelse. Og jeg selvfølgelig, jeg kører som et svin det her. Jeg skal bare køre sræs, jo. Så når jeg ser mig køre, så bliver det lidt vildt. Åh, jeg skal ind og have nyt hår nu. Jeg har det fedeste hår, jeg skal have. Kom så. Jeg skal åbenbart have et eller andet. Space. Jeg håber. Ja, selvfølgelig det er den jeg kan lide. Nå, hvordan ser den her så ud? Nå. Den tager vi. What the fuck? Ja, den tager vi. Farvel. Say hi to your brother for me. Godt, så skal vi stå og købe noget pizza. Shit. I told you he was crazy. And you jacked up. Man, what's this? Okay, jeg ser lidt grim ud egentlig. No respect for the hood. All clean as shit. Så står han bare der på bilen og bare snakker med sin store joint. Kom så, videre. Get in. Og så når jeg så har købt et eller andet, så skal jeg skynde mig at løbe. Hvad koster den? 2 kroner? Skal vi ikke lige ned på et ordentligt tal? Godt så. Det her bare gør det, at jeg går ind og skyder eller truer eller sådan noget. Jeg kan ikke... Men han kommer der i hvert fald ind med våbner. Nu er han efter mig. Oi.
Og jeg kan så fortælle jer, at jeg kan mange af koderne i hovedet, men jeg vil ikke bruge dem. Oh. Shit. Jeg fejler lidt lige nu til at køre. Hvis jeg får politi med mig, så må jeg også tage den straf, der kommer. Men jeg kan lige prøve, jeg roligt, jeg tager den ikke. Men du kan for eksempel se, ikke? Kan vi ikke sætte os ned? Nej. Nå. Men da vi skal nemlig ikke bruge den der. Har vi noget? Nej. Fordi nu er det nu. Scheisse. Nå, skal vi ikke bare køre en lille tur nu? Han gør lige, han løber efter mig. Jeg har lige det fedeste sted, vi skal hen. Vi skal prøve at se den fedeste ting. Og fordi jeg siger ting, det er fordi jeg ikke gider fortælle jer, hvad det er. Skal man have den sådan der egentlig? Jeg kan ikke se vejen så godt. Åh, det ser egentlig ret fedt ud, det der. Og vi har stablet tid efter os. Men det var alligevel ret fedt. Det var... kom nu, kør. Der kan næsten ikke trække der. Og så har jeg lige lagt mærke til en fejl. Det her, ikke? Det her, jeg var lige før. Og det sted skal jeg faktisk bruge. Og det var her, jeg kørte ned. Men det var faktisk her, jeg skulle ind. Så kør. Og nu har det så spillet sådan med, at... sådan. At nogle gange bare stopper med, så virker min... mus bare pludselig. Skider den ikke at bruge min mus. Men det her, det er den fedeste motorcykel. Og skal jeg prøve at vise jer hvorfor. Det skal ikke bare være missioner alt sammen. Vi skal jo have lidt sjovt ud af det. Og derfor kommer der virkelig fart på nu. Og jeg burde være ordentlig nok til at styre den her. Vi kan bare se, hvor hurtigt det går også, jo. Og det sker så, når en bil bare kører ind foran mig. Og så er der kaos der. Godt så. Nu skal vi virkelig passe på. Fordi med den fart her. Og de underlige biler der. Uff.
Nej, fuck, jeg skal have en motorcykel. Fail. Jeg synes nemlig ikke GTA, det er sjovt, hvis man bare laver missioner hele tiden. Finder du at lave to missioner i den her, det her afsnit vest? Og nu vil jeg nemlig lige prøve den her. Og rolig, jeg dør ikke. Er du klar? Prøv at se. Skal vi lige... se, og jeg får bare lidt flere penge ud af det nemlig. Prøv at se, jeg ligger bare direkte op i luften. Skal vi ikke lige lidt ned? 25. Ui, hvad fuck skete der der? Jeg synes, der har været i GTA, der har altid været sådan en eller anden ting, man kunne koble på sin traktor. Der var et træ der forresten. Bare hvis I ikke havde opdaget det, så kunne jeg godt lige fortælle jer det. Men det fede er, at lyset kan ikke gå ud på den her på en eller anden måde. Men vi skal lige have en tur til for at lige få lidt ekstra penge. Nu falder jeg ned garanteret. Og så I lidt det der. Det fik jeg omkring 100 kroner for os. Ej, forresten. Nej. Den er lidt hurtigere. Vi kører til vores hus igen og laver en mission. Og vi tager lige en genvej. Og jeg lærer sgu aldrig at køre på sådan en her, ærligt talt. Men vi tager, som sagt, vi tager lige en genvej igennem alt det her. Nej, ej, ej. Nu skal der bare ikke komme nogen. Vi kigger os for, ja. Ui, nej. Oh. De træer, de pisser mig fuldstændig af. Forkert vej. Okay, så er vi enige om, at på kortet, der kommer en togbane her. Når den kører under jorden. Det røde, det er det, der ikke er under jorden. Oh. Se, det er jeg nu lige gerne vil. Den tager vi simpelthen. Vi skal lige prøve derovre at se. For jeg skulle gerne være noget spændende nu. Men jeg er sgu ikke sikker. Vi skal lige ned. Jeg ved, hvornår jeg dør det her. Og hvor min motorcykel er kold til det med. Jeg vil lige... wow. Whee! Det er fedt, at man skal bruge piltasterne til at styre retningen, og man skal stejle. Fordi så kan man nemlig også lige selv sørge for, at han skal ligge sådan ned der. Nu falder han ned. Nej, det er stadig udstyrsret, der ryger. Det ser lidt spastisk ud, det der. Hvis du prøver.
ser så sjovt ud. Og fordi jeg har skruet helt ned fra radio, det er fordi jeg... Wey! Fordi at... Jeg hader simpelthen at høre på musikken her i mig. Og i Minecraft, skulle jeg til at sige. Man kan simpelthen ikke lide musikken. Ej, come on. Godt, fra nu af skal jeg ikke vælte, før jeg... Ej! Nu ryger den sgu. Ja, den ryger sgu ind midt fra nu også. Nu ryger meget mere nu. Fly. Godt så. Så skal vi bare lige ud og køre herude i siden. Eller ikke. Det var ikke nu jeg skulle. Det var åbenbart. Puha. Det var nærmest galt det der, ja. Ej. I så lige alle sammen, at det... At den ikke skulle til at... Den blinkede ikke engang. Flot det cykel. Pisse også. Findes det slet ikke mere? På et tidspunkt har der spawnet en ATV imellem dem her. Lige får lyst til at snyde før jeg kommer tilbage. Nu har jeg kørt så langt for at få en ATV, og min motorcykel den er ved at gå i stykker. Eller er det den der? Ja, den plejer sgu da holde imellem. Den plejer at holde... Lige der. Så vi... Men nogle gange kom den nemlig ikke, så der skulle man lige altid køre sådan en runde her. Og sådan... Kunne jeg loade en ny. Det bliver mere og mere gråt det der. Pissos. Er det ikke lige sådan en? Ved en fejl der slukkede den lyden, men jeg håber I nåede videoen, og vi ses en anden gang. Ses i episode 2. Vi ses alle sammen.